I 2008 blev der i Folkekirken nedsat en arbejdsgruppe, som skulle komme med forslag til en mere effektiv udnyttelse af IT for præsterne. Det blev i starten kaldt Smart Worker, og et af medlemmerne var sognepræst Carsten Andreasen. Og det synes jeg var enormt spændende at være med i, fordi jeg selv bruger EDB rigtig meget i mit præstarbejde, og fordi jeg synes, det kunne være spændende at se, hvordan man sådan kunne med til at udvikle den slags ting, og være med til at sætte mit præg på det, så jeg får lov til at være med bestemme omkring, hvordan sådan noget skal være. For 2-3 år siden startede vi det her Smart Worker-projekt op, fordi vi gerne vil udnytte den computer, vi har i forvejen, og de programmer, vi har i forvejen, væsentligt bedre. Og der ligger rigtig mange muligheder i det, som vi slet ikke udnytter. Blandt andet snakkede vi om at lave noget mere oplysende og noget mere udvidende omkring Outlook, så vi bliver meget bedre til at bruge vores kalender elektronisk. Her i provstiet har vi i den sammenhæng fået en Smart Worker telefon, som gør, at vi kan kommunikere med vores computer lige meget hvor vi er henne. Så vi kan modtage mail, så vi kan bruge vores kalender. Det er den ene del, altså selve Outlook. Den anden del, det er så, at vi rent administrativt gerne vil have mulighed for at samarbejde mere sammen. Og der kommer nu en provstiportal, som bliver det sted, hvor vi på provstibasis kan samarbejde væsentligt mere rent administrativt. Arbejdsgruppen står også bag udviklingen af en kirkeårsportal, som er tænkt som præsternes daglige værktøj. Altså når jeg skulle skrive taler og prædikener, og det var meget det her har drejer sig om, så har jeg brugt computeren rigtig meget. Jeg har haft vidt forskellige programmer, som jeg har stykket sammen fra forskellige, der har lavet sådan noget, eller selv har fundet frem til. Så jeg har brugt computeren meget. Jeg har brugt et program, der hedder Inspiration, til at samle mine idéer. Jeg har brugt et program, der hedder Mind Manager, til at skrive mine prædikener og taler i. Og nu kan jeg så samle det hele i den her portal, og få mere sammenhæng omkring det. Så jeg har brugt EDB meget. Jeg har et lille bitte program, som en eller anden kollega har lavet for nogle år siden, hvor jeg samler alle mine salmevalg, og dem får jeg nu også ind i portalen, så jeg har det mere samlet. Udover at præsten nu kan få sine hjælpemidler og personlige dokumenter samlet på et sted, er der også andre fordele ved kirkeårsportalen. Og så får vi jo et fantastisk inspirationsforum til sjælesorg og spiritualitet og egen videreuddannelse og alle de punkter, som vi har